Hej og velkommen til mit lille hjørne af YouTube, hvor jeg taler om heksekunst. Nærmere bestemt min egen form for heksekunst. Hvis du synes, den slags er interessant, så er du meget velkommen til at blive hængende. I dag der skal jeg tale lidt om, hvordan jeg har lavet mit alter her. Og simpelthen lave en lille tutorial for at vise, hvordan jeg har valgt at bruge de teknikker, som der nu engang er i det. Bare lige for at fortælle en lille bitte smule om, hvad der er på mit alter. Jamen, så drejer det sig jo om sådan nogle små lys her, som jeg har fået lavet. Det vil sige, at jeg selv har lavet. Det er nogle lys, der har været der igennem et stykke tid. Og sådan der. Og som jeg egentlig også har været med i en tidligere video også. Så dem vil jeg ikke gå så forfærdeligt meget ind i. I virkeligheden så er rigtig meget af det, som der er på mit alter, genbrug. Genbrug er godt brug. Men jeg har dog fået nogle nye additions, og den ene ting her, det er min alterbaggrund. Og det er egentlig den, som jeg vil lave video for her i dag. For det var en smadret sjov og spændende og givetig proces for mig. Og det kan være, at det måske også kunne være interessant for dig at se, hvordan jeg har lavet det. Måske kunne du ovenikøbet også finde dig inspireret til også selv at lege lidt på den måde, som jeg også har gjort det. Tænder lige lidt for lidt sager her omkring. For lige at give dig en lille tur rundt på alteret her, så tager jeg lige kameraet ned, så du lige kan følge med. Ja, i virkeligheden så er det egentlig relativt simpelt det hele. Lad os lige prøve at gå lidt nærmere her. Som sagt, så har jeg min alterlys her på den ene side. Vi har min snorepræsentation med den flotte kronhjort. Og mit billede af herne, eller kanunus, den hornede. Og så det nye, det er jo så, at jeg har fået lavet den her 3D-baggrund. Hej! Der var jeg lige, for der er spejl i midten. Herover til, hvor vi har mit hekatehjørne med genbrug af blomster og min statue af hende, og også mit lille alterlys her. Fået en lille ny addition der med en fin lille bær med rød perle og rødt lys. Og et fint lille pentagram her, som også er genbrug. Grønt lys til den hornede og salt herovre på den her side. I virkeligheden så er det der, det er lidt sjove, synes jeg, som er sådan lidt anderledes at komme ind på. Og det vil jeg lige vise dig, hvordan jeg har lavet med de her billeder. Det første jeg gjorde, det var simpelthen bare at måle min alter baggrund op, så jeg havde de rigtige mål, og så har jeg fundet noget pap frem, som jeg tænkte, der ligesom kunne blive basis for det hele. Jeg har også fundet noget trælim frem, og nogle farver, og nogle servietter. Jeg har også noget ståltråd, og en ståltrådssaks, en almindelig saks, og en tus. Så har jeg også fundet noget limpistol frem, og noget sølvpapir, for det var jeg overbevist om, jeg skulle bruge, men det fik jeg faktisk aldrig rigtig brugt. Jeg tog og klippede et stykke pap ud, som passede til den størrelse, som jeg gerne ville have som alterbaggrund. Og for at give det en lille smule ekstra struktur, så tog jeg lige med to stykker pap sammen i den rigtige størrelse. Bare ganske almindelig trælim. Jeg vidste, at jeg gerne ville have et spejl på som min baggrund, så jeg havde taget det spejl frem, som jeg havde købt ind til samme formål. IKEA's den bedste til 20 kroner for sådan en lækker lille sag der. Og målt op på spejlet, hvor jeg gerne ville have det til at sidde. Eller undskyld, målt op på pappet, hvor jeg gerne ville have det til at sidde. Og så gjorde jeg det, at jeg fandt ud af, at jeg gerne ville have to træer, der ligesom skulle være rammen omkring det her spejl. De to træer, det har jeg så tegnet op på et stykke pap og klippet ud her. Så har jeg så også fundet ståltråden frem og klippet nogle stykker ud, og jeg har fundet noget toiletpapir frem. Det var lidt mere praktisk end at bruge de her servietter, og så også noget malertape. Så jeg begyndte at pakke de her stykker ståltråd ind bare med toiletpapiret, og så tog jeg malertapen omkring dem og rullede op over. Og så satte jeg dem simpelthen bare fast ned omkring de her stykker pap og begyndte at lime dem sammen med lidt mere
af malerteben. Så går jeg bagefter i gang. Det er faktisk min datter, som hjælper mig her. Vi har fået noget trælim, som vi har blandet op med noget vand, så det bliver sådan lidt vandholdigt. Og så tager vi de her stykker af servietterne, river lidt i stykker, og så dupper vi det på med en pensel og det her trælim. Det får den her fantastiske struktur, som jeg gik efter, der gerne skulle ligne lidt bark. Det gør vi så ved de her to træer og dækker dem fuldstændig, som jeg nu gerne vil have dem til at se ud. Og lader det tørre. Jeg lader dem tørre natten over for på den sikre side. Næste dag går jeg så i gang med at lave baggrundsfarven, og i det her tilfælde vil jeg gerne have en sølv baggrundsfarve. Det er også IKEA's den bedste, jeg har fået frem der. Det er en ganske almindelig akrylmaling. Og det hele får simpelthen en ordentlig tur her. Og ser sådan her ud efterfølgende. Så er det så bare lige, at man skal have fundet frem til, hvilken type baggrund man godt kunne tænke sig. Jeg blander faktisk en lille bitte smule blå i også, og putter lidt glimmer på også. Ja, jeg er sådan en sparkle girl åbenbart. Det lader jeg så tørre. Og efterfølgende så laver jeg en blanding af noget brunt og sort sammen. Igen akrylmaling blandet op med lidt vand. Og begynder at male mine træer med den her mørke farve. Men inden det tørrer, så tager jeg så en svamp, som er fugtig, og begynder at tørre det overskydende af. Når man gør det, så får man sådan en, hvad skal man sige, et udtryk, der minder lidt om oxideret sølv. Så træerne kommer til at se sådan her ud. Så lægger jeg dem så oven på min baggrundsplade. Baggrundspladen, den har jeg jo altså klippet, som sagt, ud af noget pap. Og IKEA's, igen, ja, du kan godt se, hvor jeg har været hen og handle ind. IKEA havde jo altså det her fantastiske billede. Det har jeg købt for næsten et år siden, fordi jeg var overbevist om, at det skulle op og hænge. Jeg har bare aldrig fået det gjort, og der var ikke rigtig plads til det, som jeg troede, der var. Så det blev jo fint krøllet sammen. Nej, ikke krøllet sammen. Foldet sammen. Nej, heller ikke foldet sammen. Det blev rullet sammen. Og det har de så stået et års tid, så det tog jeg altså frem og klippet til, så det passede til min baggrund. Og lagde træerne ovenpå, og så fik jeg det her udtryk ud af det. Egentlig synes jeg faktisk, at det her udtryk det var sådan ret stemningsfyldt. Jeg lagde de to billeder på, som jeg godt kunne tænke mig fra mit tidligere alder, som jeg gerne ville genbruge med Hekate og den hornede. Og så lagde jeg også spejlet på i midten, som jeg rigtig godt kunne tænke mig også mit alter skulle indeholde. Men når jeg stod og kiggede på det her udtryk, så tænkte jeg, nej, det havde ikke lige helt rigtigt den der fornemmelse, som jeg gik efter. Så lidt tilbage i trinene her, vi får baggrunden frem igen, og der putter jeg simpelthen bare en grøn farve på. Den grønne farve, det er igen bare en akrylmaling, som jeg har blandet op med lidt vand, og så har jeg taget en stor pensel og givet hele omgangen her på billedet. Så får man den her lidt grønlige effekt. Så tager jeg noget grøn og dupper op omkring der, hvor bladene er. Kan det være, du kan måske se, at de har fået nogle små grønne pletter i lidt forskellige grønne farver. Og så tager jeg også lidt brunt og lægger oven på min træstamme her, så den også ligesom får lidt struktur. Og så ser det hele pludselig sådan lidt mere levende ud. Ligesom om man næsten har været i gang med at male et pænt billede her, men det er altså godt nok lidt snyd. Træerne de skulle altså også have en lidt anderledes farve, så her begynder jeg så at putte lidt mere brunt og lidt mere grønt i, og giver dem sådan nogle små stænk her med guldfarve og gul også. Så har jeg igen været i IKEA. IKEA er jo så blevet min rigtig gode ven efterhånden, fået fat på sådan en kunstig plante her, og klippet alle grenene af. Så har jeg delt dem lidt op i farve, sådan jeg havde en fornemmelse af, hvor jeg gerne ville have placeret hvilke farver. Og begynder at putte dem ned i her. Simpelthen klipper et lille hul i der, hvor der har været malertape, og vrikker hullet lidt større med saksespidsen her, og så kan jeg simpelthen bare klemme den her lille plastikgren ned. Og når jeg så har fået sat alle plastikgrenene på og baggrunden til, så kan det begynde at se sådan her ud, og jeg begynder at putte mine billeder på. Det kommer til at se sådan der ud, og så putter jeg så også mit spejl i midten, sådan der.
Det her det er lidt snyd, for jeg er gået udenfor for at tage det her billede, og der har vi jo altså den smukke maj himmel og maj bøg her i baggrunden, som spejler sig i mit spejl. Men det er jo altså også noget af det, som er lidt sjovt at lege med i de her effekter, også et billede her. Så tager jeg og putter baggrunden op i mit lille skab, som indeholder mit alter. Og bagefter tager jeg så alle mine alterting tilbage på plads. Og tilføjer også sådan en lille lysdiode på batteri, som jeg synes giver den stemning, som jeg gerne vil have her på mit alter. Så det var sådan set bare det, jeg gjorde her. Det har været, som sagt, en ret sjov proces. Og skægt at lege med, og også have min datter med ind over det også, så vi kunne lave det som lidt fælles hyggesjov også. Tak fordi du så med, og måske ses vi igen en anden god gang. Hej hej!